Tid til at lave den her udstilling. Maria Gadegaard havde en idé om at lave den her trilogi af tre udstillinger om barok og samtidskunst. Og hun havde en forestilling om, at jeg skulle være den tredje i rækken. Min første tanke, da jeg fik invitationen, stod ret klart, at jeg ville bruge rammerne, og jeg ville bruge huset. Jeg ville have, at de besøgende skulle kigge på det her fantastiske hus, som det er, og ikke som den White Cube, som den også prøver at være. Jeg tænkte, at der er så meget gratis at hente i omgivelserne og i udenom, og til dels også bare i arkitekturen og indretningen af huset, som jeg gerne ville bruge. Så mit allerførste planlægning med udstillingen var sådan set at få revet en masse vægge ned. Og når man kommer til huset nu, så tænker man faktisk måske ikke på, at der er blevet revet vægge ned. For det kan man måske ikke se, fordi alting ser jo helt rigtigt ud. Noget af det første, jeg gjorde, da jeg skulle forberede mig til udstillingen, det var at orientere mig i, hvad der fandtes her i huset af optegnelser over, hvad rummene oprindeligt havde været, funktioner og tegninger fra, hvordan rummene oprindeligt havde stået, og det er ting, som jeg har haft med mig også som en form for overskrifter eller en form for temaer, som jeg har været bevidst om, når jeg har skulle gå i gang med de forskellige rum. Altså, hvis man står lige her, så er der jo faktisk det samme motiv hele vejen ned gennem aksen, som er det værk, der står hernede i modsatte ende i det, der hedder Jomfrustuen. Er også på håndklædet her på den her skulptur, og man kan se det her på tapetet inde i kaminstuen. Så der kommer ligesom en lille hilsen. Det langstrakte rum har altid heddet galleriet. Og det synes jeg jo var ret sjovt, fordi jeg tænker, at galleri må være et sted, hvor man så har præsenteret kunst, eller hvor man har vist kunst. Og det er jo underligt nok måske det vanskeligste rum at præsentere kunst på, fordi det er så langstrakt. Jeg har ladt det stå tomt på nær, at de værker, der så er i rummet, er gardiner foran vinduet, som et filter imellem barokhaven og huset. Jeg har en trang til at lave de her objekter, jeg har en trang til at få ting til at passe sammen, og jeg har en trang til at skabe. Helt oprindeligt kommer det af, på mange måder, at jeg kommer fra en familie, som altid gør ting i hænderne. Altså, der er altid blevet bygget, om det har været både, eller om det har været lædersandaler, eller hvad det har været. Så eller biler, eller der er altid folk omkring mig, der har bygget eller gjort eller lavet ting selv. Generelt kan jeg jo egentlig godt lide folk, som er nørdede og går op i ting, og det er sådan set det samme, om jeg går ind i at google YouTube-videoer i en hel uge træk af folk, der virkelig nørder silkemaleri eller læderarbejde, eller om jeg shopper efter materialer i lystfiskerbutikker. Og så har jeg en helt, helt grundlæggende trang til at få ting til at samles og passe sammen. Om det er ting, der er bundet til en anden ting via en karbinhage, eller om det er samling mellem to stykker farvet skind, som bliver passet sammen med en samling, så giver det den samme lykkefølelse af, at tingene passer. Og det er den, jeg jagter rigtig ofte. Det er jo i huset,
kan man sige. Så på den måde ikke bevidst, men for eksempel i de værker, der er placeret herinde, er der jo alle linjerne, der krydser og sådan noget, og det har jo helt sikkert, tænker jeg, en hilsen ud til anlægget udenfor, for eksempel. Man kan sige, at det er ikke så symmetrisk i mine værker. Det er mere loose, og så more is more, mere end meget andet. Altså, det er også det, jeg godt kan lide ved det barokke, eller som er tiltagende, der er jo knald på. Jeg bruger jo funktion som en del af mine værker. Næsten altid. Når man står over for en funktion eller et redskab eller noget, man ville kunne forestille sig at enten sidde på eller interagere med eller holde i hånden, så kobler man sig helt naturligt til værket, også selvom man rent fysisk ikke er i berøring. Man kunne sagtens kalde mine værker for en form for performative skulpturer. De bliver bare aldrig performet. De står som en form for leftovers, eller jeg kan godt lide den følelse af, at det føles som om, man kommer lige efter en handling er sket. Hvis man får en fornemmelse af, at man kunne komme igen om en uge, eller i morgen, eller om en måned, og så ville alting være ændret. Det er sådan et meget godt eksempel på at gå en tur i byggemarkedet og så se på de objekter, man møder på en anden måde. Altså, jeg skærer funktionen fra, når jeg kigger på ting, og så ser jeg dem som de rene former, de er, og ser, om jeg kan twiste det. Og ja, det er oprindeligt sådan nogen til at sparkle vægge med, eller hvad det hedder. Men det bliver også til billedrammer for mig. Men det igen her, det er jo også en hint til en eller anden form for redskab. Man kan jo mærke, at man kan tage den i hånden. Man kan så ikke gå for langt væk med den, for den er låst fast. Men den kan så trods alt bruges i en omkreds rundt om den her bænk. Dansk titel til udstillingen. Der findes ikke noget mere dansk end ord med æ, ø og å. Løsø er jo en betegnelse for alt ikke nagelfast, altså alt flytbart. Og det giver også meget gode referencer til mine værker generelt, da mange af dem ligesom refererer til at kunne flytte sig og være i bevægelse og have det performative element over sig. Så jeg har jo fyldt de her tomme sale og de her tomme rum og det her tomme slot med gardiner og spejle og tæpper og løsøre.